Halløj, alle sammen. Velkommen til den her nye serie. Også den første serie på kanalen. Fra C til A. Ind på Free Will Prison. Jeg har tænkt mig at lave den her serie noget tid. Men det er først faktisk nu, jeg har orket at gøre det. Jeg har spillet herinde lidt, men ikke meget. Men jeg kan huske, på den tid jeg spillede, at det er vigtigt lige at finde en base til at starte med. Selvfølgelig at de har taget. Hvad nedens. Fordi man vil jo helst gerne have en celle tæt på spawn. Men de er bare altid væk. Og dem der ikke er, de er sikkert forfærdelige. Der var heller ikke noget. Oh my god. Men jeg kommer til at lave nogle afsnit af den her serie fra A til B. Og så må I give mig nogle gode råd. Og så også husk at skrive, hvis jeg skal lave mere af det her. Eller om jeg skal gå videre til noget andet. Fordi jeg ved jo som sagt ikke endnu på starten af kanalen, om folk de gider at se Minecraft. Okay? Ja. Yeah. Hallo? Hvad fuck? Der er et eller andet. Søger brød, giver debis, smgamer. Hvordan er det, jeg skriver i chatten? / smg ma. Hallo? Nej. Ja, det er lidt meget. Vi skal lige / smg Markus MC. Jeg har fordi at det er ikke det. Jeg har Kid Kong. Nej! Hvad? Nå, indløste Kid cooldown tilbage. Der er bare 2 dages cooldown. Men hvis man nu løber her, det er ikke så meget mig. Men hvis man nu løber helt ned i bunden. Jeg vil helst gerne have noget med kister i. Der. Det er den, vi tager. Let's go, der er iron. Let's go. Nu går vi ned og tager vores kit. Det der besværligt, det er at huske, hvilken der er en selv. Men det er sygt smart. Fordi nu er vi sygt tæt på. Den er der handler iron. Så det vender vi. Undskyld hvis lyden er lidt lav. Det skal jeg nok få fikset til næste video. Jeg tror bro vidste. Jeg ved ikke. Havde han der til mig?
SMG. Lad mig se. Du er i B, jeg er i C. Rest in pieces. Så løber vi. Løb. Hvis der er nogen, så græder jeg. Løb! Vi skal spænde ud de her paletter. Så det er nemlig det her. Prøv at se, hvis der er nogen efter mig. Der. Er vi er den fjerde nederste. Vi er lige nødt til at købe. Okay, man kan højst tage en celle i 5 dage. Nej, det er fordi jeg ikke har flere penge. Jeg har heller ikke flere penge. Det er jo det. Nå. Så er vi vores paletter. Vi har på en måde, vi har rigtig meget, men jeg tænker ikke, det er nødvendigt, er det? Hvis vi bare skynder os, og vi ikke går efter risk. Vi går ikke efter risk. Please. Hvis jeg kan rømme det. Jeg ved folk de... Okay, crap. Okay. Det er godt, at man ikke bor der, men er du vild til PvP. Så. Er der nogen hernede? Nej, der er en betjent hernede. Okay. Det er langt til side. Okay. Det er sådan en emerald, tror jeg, det er det, de gjorde. I take it. Det er gratis. Jeg har bare brug for monies. I starten er det bare monies. Vi har ikke så mange. Bare guld. Let's go. Okay, the big one. Hvad kan man få? Vi håber på en jackpot, det kunne være sygt. Det håber vi selvfølgelig på, men vi håber bare på en af de her 3. Og vi siger... Nej! Det er GG, bro. Han er lige købt op i A. Nej, B. Vi har ikke så mange penge. Lige præcis derfor, man skal være. Jeg er et sværd. Sygt. Tak. Er det I? Nej, det er E. Bro. No. Der er noget. Løb. Det er minen, den giver bedst. Men man kan ikke se en skid, men hvis jeg nu bare rusher ned her. Shit. Det er ikke fordi der står nogen hernede. Nu er det sygt. Det var ikke. Vores mål er selvfølgelig at vente.
tænke. Og så for nogle af jer hvis det er noget, jeg kan se på Hypixel eller Shop, jeg skal lige til, fordi jeg har overvejet at spille. Jeg har ikke rigtig fået det gjort. Sådan er folk. Det her. Det er de broke. Hvis man er broke, så er det her. Der er ikke nogen rige folk. Det er ikke en folk. Det er de svin. Okay. Jeg tror, det var fint nok. No. Jeg ved, folk kan finde på at stå heroppe. Så ja. Jeg kan ikke se noget. Det er ligesom sådan en potato mod på i Fortnite. Altså man kan virkelig ikke se noget. Skal vi lige gøre det cash, det var. You will fight? You will fight, bro? You will fight? Look. Og se der. Nå. Jeg troede lige, jeg kunne noget sejt. Okay, så det... Nej, det var 32. Nå. Det vi gør nu... Nå, og så finder vi sugarcane. Det er her. Hvad? Nej, der er ikke sugarcane længere. Nu er det sukkeret, man skal bruge. Der er no way, at det ikke virker. Wow. Det er fordi, vi ikke står ved et crafting table, man. Det er ikke sukkerstænger, de vil have. Det er sukkeret. Ja, det er sygt. Der fandt noget. Men jeg kan kun købe en. Nå. Det er du sikkert noget. Det er en fin slat. Det er en fin slat. Så nu er det, der går. Der. En dag, 23 timer. Yes. Black Friday. Jeg gider ikke bruge penge på det spil. Siger jeg kan konge, men det var dengang jeg spillede, jeg har fundet det useless dumt. Fordi halvdelen af den tid jeg sad og spillede herinde, brugte jeg noget i fængslet. Altså, det er vildt at være vagt herinde. Men når du ikke er vagt,
Så er det vel. Folk tror, man vil lave alt muligt kriminelt. Nej, jeg er fin, jeg er stabil, jeg gider ikke. Hvad? Den er også lige god, det er en damage mere fra. Jo, vi skal jerngive os og bare Storm Black lige nu. Ja, okay, vi har selvfølgelig kun 5 i går. Altså. Jo, bare noget. Jeg tager 4 æbler med. Og nu løber vi ned og stormer Black. Unød, vi går bare derned. Og tjekker, fordi man kan jo godt købe seeds. Og sådan noget. Det kunne være syg. Og have seeds allerede. Det kunne det. Det kunne det altså. Det kunne være sygt. Okay. Au for. Det jeg sagde, jeg vidste ikke var en god idé. Og med det korte lille besøg vil jeg sige tak for denne video. Hej.